Spørgsmålsplatformen er en platform, hvor teksten er i centrum. En god platform at starte med, og en god måde at komme i gang med teksten på. Analysefælderne til denne platform er selve spørgsmålene. En god idé er at forholde sig kritisk og undrende, og huske at svarene er mellem linjerne, så man skal huske at lede rigtig grundigt efter. Spørgsmålene kan være alt fra teksten, indhold og pointe, til genren og forfatteren. Alt, hvad der er relevant for teksten. Med den her platform er det vigtigt, at man er meget tekstnær. Med det mener vi, at man skal huske at finde vigtige eksempler, der henviser til teksten. Man skal også huske at reflektere meget over svarene og spørgsmålene, så det ikke så let bliver overfladisk. Spørgsmålsplatform er rigtig god, hvis du har noget centralt i teksten, du gerne vil have med, fordi det er en god måde via spørgsmålene at få det ud. Og så er den egentlig bare pivgod, hvis du er på bar bund og ikke lige helt ved, hvordan du skal starte. Den her platform skal kombineres med nogle mere fortolkende platforme, f.eks. en sproglig fortolkende platform. Den kan også kombineres med nogle mere kreative platforme. Den her platform er egentlig god til alle genrer, især hvis der skal en kritisk synsvinkel på til artikler eller dokumentarer. Det vigtige ved den her platform er egentlig bare, at man skal huske at stille nogle relevante spørgsmål, som henviser til teksten og dens pointe. Og husk at være tekstnær.